starter med vores egen synge, danse og ridedarling Tina Lund, der den sidste uge har kunne finde sig selv på forsiden af aviserne som en slavepisker, der ansætter unge piger under horrible forhold. I aften taler hun for første gang her i God Aften Danmark ud. Det var på de bonede gulve i flotte rober, de fleste stiftede bekendtskab med Tina Lund i underholdningsprogrammet Vild med Dans. Men virkeligheden ser anderledes ud. Ikke bare for Tina Lund, der som sportsrytter bruger mere tid i staldene med sine heste på familiens stutteri, men angiveligt også for de unge piger, Tina Lund og hendes familie har haft ansat til at arbejde i staldene. En hverdag med alt for mange arbejdstimer, for lidt i løn og boligforhold i utætte skurvogne. Det er de beskyldninger, tidligere ansatte nu har fremsat mod Tina Lund. God aften, Tina Lund. Det er jo voldsomme beskyldninger. Kan du genkende billedet af dig selv som en slavepisker, der ansætter folk under urimelige forhold? Jamen, altså, jeg kan jo kun sige, at igennem de sidste 10 år har vi jo haft utrolig mange piger oppe hos os i stallen. Og de fleste af dem har været glade og tilfredse og haft en gode oplevelser sammen med dem. Og jeg er da utrolig ked af, at der er nogen, der har været utilfredse. Og jeg er utrolig ked af, at de ikke er kommet og sagt det til mig, i stedet for at gå her igennem i pressen. For hvis de er kommet og sagt det til mig, så kunne jeg jo i mindste gøre et eller andet ved det. Men de fortæller jo, at de er ansat op hos dig til for eksempel 5.000 kroner om måneden, at de arbejder over 50 timer om ugen, at de nogle gange får rigtig dårlig mad, og de bor på nogle rigtig dårlige værelser. Hvordan bor pigerne op hos dig? Jamen, der kan jeg jo kun sige igen. Altså, igennem de sidste 10 år har vi jo haft rigtig mange piger op hos os, og de fleste har været glade og tilfredse. Og jeg er rigtig ked af, hvis der er nogen, der har haft en dårlig oplevelse også, eller ikke har været tilfreds med det ophold, de har haft hos os. Og igen vil jeg sige, at jeg er rigtig ked af, at de ikke sagt til mig. Så kunne jeg jo mindst have taget det til mig, lyttet til dem. Jeg vil jo gerne lytte til kritik, hvis der er noget, så sig det til mig. Er der nogle rigtig dårlige værelser, de bor på? Jamen altså, de fleste, der har været hos os, har jo været rigtig tilfredse. Og igen er jeg jo ked af, at der er nogen, der har været utilfredse med det. Men hvis de havde sagt det til mig, kunne jeg jo måske have lyttet til dem, og så prøvet at gøre noget bedre for dem. Altså, for mig er det utrolig vigtigt. Altså, jeg er jo en professionel rytter med professionel heste, der driver en virksomhed. Og for mig er det jo rigtig vigtigt, at den her virksomhed, den fungerer. Og hvis de ansatte ikke er glade ved at være hos mig, at de er utilfredse, så fungerer virksomheden jo ikke. Men det jeg er jo ikke stærkere end det svageste led i min virksomhed. Så hvis der er en, der er utilfreds, så er det jo noget møg for mig. Så for mig er det jo allervigtigst, at alle er glade og tilfredse. For ellers så yder vi jo ikke det bedste. Og vi er jo et team op hos mig. Vi er hestepasser, vi er min træner, jeg er en manager, der er mig, der er hestene. Alting skal jo fungere som et team. Og det er utrolig vigtigt for mig, at alle er glade og tilfredse. Og man har en god oplevelse igen, ellers så fungerer det ikke. Men nogle af pigerne er jo så, kan man sige, utilfredse. Og i morges i Godmorgen Danmark, der kunne man høre Nadia, der for eksempel fortalte sådan her. Ja. Vi bor alle sammen i en skurvogn, vores hestepiger, og Tina Lund og Charlotte, de bor over hos familien Lund, og som der bor vældig fint, men vi andre, vi bor i en skurvogn, som der er utæt, og mukken og gulvtæpperne er sådan helt gamle, altså fedtet, og man kan ikke rigtig gøre det rent, og vi har en mikrobølgeovn til at lave mad i, og det er sådan set det. Men hun fortæller jo for eksempel med mugne gulvtæpper og sådan noget. Er det sådan? Altså, kan du genkende det, som Nadia fortæller? Jeg kan jo sige det samme igen. Altså, de fleste, der har været hos os, har været yderst tilfredse, og jeg er da utrolig ked af det, og selvfølgelig ud af de måske 100 piger, der har været her igennem de sidste år. Altså, jeg er jo den eneste springstald, professionel på mit niveau, der har praktikanter i hver uge. Jamen selvfølgelig er der jo nogen, der ikke har været tilfredse med deres ophold, ikke har synes, det har været. For det første er det fysisk hårdt at ride. Det er der ikke så mange, der tror. Når man ser, at man rider rundt på en hest, så ser det jo rimelig nemt ud, og det ikke er fysisk. Men når man først skal træne så mange heste i løbet af en dag, så er det fysisk hårdt. Så jeg kan godt forstå, at der er nogen, der er trætte, eller måske ikke lige ser det der glansbillede, som det nogle gange ser ud. Ej, man kommer til de store stævner, og man rider så mange heste. Det er hårdt. Men til gengæld synes jeg også... Så du synes, Tina, at værelserne er ok? Jeg vil bare sige igen, de fleste af de piger, der har været hos os, har været tilfredse, og jeg er igen rigtig ked af, at der er nogen, der har været utilfredse. Og jeg tager kritikken til mig, og jeg vil selvfølgelig gå hjem til mit bagland og så sige, at der er noget, vi kan gøre bedre. Fordi det er første gang, jeg har hørt den her kritik, der er kommet til mig, nu her selvfølgelig igennem pressen, der har været utrolig ubehageligt. Og det, jeg selvfølgelig kan gøre, det er at gå hjem sammen med selvfølgelig min familie og alle de andre omkring min team, min sponsor og alt muligt andet, sige, jamen hvad kan vi gøre bedre? Og hvis der er noget, vi kan gøre bedre, jamen tro mig, så gør jeg med glæde det. Men jeg vil bare ønske, at de her piger, de har sagt det til mig, i stedet for at sagt det til pressen. Den er jeg med på. Fordi så vil jeg kunne hjælpe, så vil jeg kunne ligesom have gjort noget i situationen. Nu står jeg her bagefter og tænker, jamen, nu tager jeg kritikken til mig, jeg kigger på det hele, jeg gennemgår alting, og så må vi jo se. Og jeg har endda tilbudt jer, at I kunne komme op og filme hele gården i dag, hvis I havde lyst. Så jeg vil selvfølgelig... Altså, så der er ikke noget skjult?
Nej, jeg synes ikke, der er noget Du vil gerne vise frem det der. Jeg tror, mit studeri er det studeri i hele Danmark, hvor der er flest mennesker, der har været og kommet til billeder. Jeg har åbnet mit liv for et kamera, altså for et tv-hold. Og jeg vil jo kun min virksomhed, mig og dem, der er der det bedste. Tina, noget af det, der har været snak om også, det er jo så var arbejdstiden, for det er jo unge piger. Mange af dem er jo kun 16 eller 17 år gamle, og nogle af dem fortæller også, at de har haft nogle rigtig, rigtig lange arbejdsuger. I morges, der sagde Nadia sådan her. Nadia, hvor mange timer kunne en arbejdsuge snige sig op på? Sådan i gennemsnit? Nemt 50. Nemt 50. Er det ulovligt? På det her tidspunkt, der var Nadia 17 år gammel. Ja, så er det direkte ulovligt. Når man er under 18, så må man ikke arbejde mere end 8 timer om dagen og maks 40 timer om ugen. Så det er klart ulovligt, det der er foregået her. Arbejder pigerne mere end 40 timer om ugen og mere end 8 timer om dagen? Men nu er vi jo så en rigtig mange stævner rundt omkring i hele verden. Og vi har jo lige været i Dubai og ridet i stor stævne, hvor man er afsted i en uge og er med rundt, og så er afsted med mig. Og man så siger, at det er rigtig mange timer at være afsted og få en, som jeg synes jo er en kæmpe fantastisk oplevelse. Man får lov til at se verdens bedste rytter, heste, og får lov til at opleve alle de her ting her. Men han siger jo faktisk, at det er ulovligt, hvis pigerne arbejder mere end 40 timer om ugen. Tager du det til efterretning, og så siger, så må vi lave om på det, så de faktisk har en arbejdsuge, der holder sig inden for lovens rammer? Som jeg sagde før, jeg tager alt det der kritik, der er kommet ud i pressen. Selvfølgelig tager jeg det til mig. Og jeg vil selvfølgelig tjekke igen med mit bagland, om alting er, som det skal være. Og er der nogle ting, vi skal ændre? Hvis der er nogle ting, der ikke er blevet gjort ordentligt, der er nogen, der er utilfredse. Nu har jeg hørt, der er folk, der er utilfredse. Selvfølgelig vil jeg lytte til det og gå hjem og se, om der er noget, vi kan gøre bedre. Igen, jeg vil kun det bedste for min virksomhed og det, der ligesom skal til. Man kan jo godt mærke på dig, at du også bliver rasende. Altså i starten af interviewet her, der snakker du enormt hurtigt. Det gør jeg altså altid. Jeg snakker altid hurtigt. Jeg prøver bare at snakke langsomt. Er du skidesur over den her sag? Nej, jeg er ikke skidesur over den her sag her. Men det er der svært at få negativ kritik i pressen. Det er der noget, jeg selvfølgelig er ked af at få. Men det er da aldrig sjovt. Men du lytter, for det er jo ikke bare Nadia, som vi har set her, fordi det er en 5-6 piger, som Ekstrabladet specielt har fundet frem til, og som har udtalt sig og sagt på, at de synes, de havde nogle rigtig dårlige forhold op, og det vil du lytte til og gøre noget af det. Selvfølgelig vil jeg lytte til kritikken, men jeg er også enormt ked af, at Ekstrabladet ikke vil skrive om alle dem, der har ringet ind og gerne vil fortælle en god historie. For jeg ved, der er rigtig mange, og de har interviewet mange af mine, men alle dem, der fortæller en god historie, og fortæller om de oplevelser, de har haft hos mig, og får lov til at ride på nogle af de heste, jeg har. Altså, jeg har jo en hest, der har været Danmarksmester, Europamester, Nordisk mester. Pigerne får lov til at træne på de heste, ride på dem, når de ringer og siger det, og de har fantastiske oplevelser rundt omkring i verden, Las Vegas, Dubai, Tyskland, hvor de nu har været. Jamen, det har de ikke haft lyst til at skrive, desværre. Tina Lund, nu har du fået det duft, og vi har hørt, hvad du fortæller. Tusind tak for besøget. Så tak.